Godmorgen. Så det er blevet mandag, et par uger efter vi har modtaget vores mix og leaks, og vi skal have fundet ud af, hvem der skal have en flaske champagne. Der er 4, der har gættet rigtigt. Det er Birgit Poulsen, det er Sanne Hurup og Birte Hansen fra København, og så er det Rita over fra Fredericia. Og vi skal nu have trukket lod, for der er kun én flaske champagne, så vi skal trukke lod, hvem der skal have den. Og til det, der har jeg fået lykkens gudinde, eller Hercules, John, til at trække lod. Og det vil vi så gøre nu. Vi vil flytte de her sedler ned i et krus, og så vil John trække lod. Og jeg får lige rystet og blandet og alt muligt andet, så John han ikke kan se. Yes. Og så er det nu op til John, han kigger væk. Han kigger væk og tager den der. Tager en seddel op. En seddel. Den der. Ikke den der. Den der. Ja. Og hvem er det, du har der, John? Lige tag det ud. Det er BH. BH. Lad os se siden. Birte Hansen. Så Birte Hansen, hun har vundet årets mix champagne. Tillykke, Birte. Ha' det godt.